se, hvad jeg har haft nu. Hej! Sankt Hans. Vi har fået besøg af Frederik, og vi skal grille pølser, og vi skal have lavet skumfiduser. Ikke? Vi laver vores eget Sankt Hans her. Tænd grillen. I må godt lave en skumfidus, så finder jeg... Jeg finder en god skumfidus. De er alle sammen gode. Du må også gøre det. Jeg vil ikke bare sige, hvad jeg har lyst. Nej, vi ved, Hækka. Bare der. Ja, det er gyldigt. De smager ja, ens. Så skal jeg gå ud til grillen og gøre det. Gerne, Anna. Sådan der. Her, Frederik. Kan jeg også finde med dig? Ja. Altså, ikke bare sådan totalt. Men skal du ikke lave en også? Nej, jeg starter med mad. Nå, godt nok. Se nogle kriller, og jeg kan se nogle kloer, men de er ikke så tydelige. Eller, den bliver lidt lun. Den bliver lun. Så. Den dufter så godt på duftkamera. På duft, den dufter mere sukker nu. Det betyder, at den er ved at gå klar. Det mest herinde, der bliver varmt. Så skal lige så, om jeg kan se klovene. Det er fordi, jeg skal stå her, fordi så kommer der sådan nogle i luften. Hvilket jeg faktisk er ret. Hvad gør du med skumfiduserne? Hvad? Bliver de bløde? Ja, de bliver på mærk min. Ja, den bliver blød, ja. Han er på at høre mig. Prøv at mærke min. Bare det er sådan her. Du, du. Ej, ja. Der. Ej, prøv at mærke her. Den er blød, ja. Ikke er blød. Ej, jeg er blød. Jeg laver lige en forsyre. Har du lagt mærke til alt det, der er kommet? Er du tilfreds? Og jeg også ved... Ja, vi har... Vi var lige nødt til at tømme slikskabet for at finde chipsene. Majs. Hvem er... Hej. Jeg ved godt, du gerne vil luftes. Det skulle nok blive. Jeg troede lige, du stod og ventede med skumfidusen. Sorry. Og pas lige på dem, ikke? De skal ikke blive kede af det. Jeg tror ikke, at de er kede af det. Graver. Kelly har i hvert fald ingen frygt for nogen krill. Hun tror overhovedet ikke, den der pølse, som så ud. Der ligger en snegl. Nu, det, der er meget varmt derovre, tror jeg. Så, der er vandmelon, chips, ristet løg, dressinger,
slushies, sodavand, saftevand, skumfiduser, børn, der skal ristes på bålet. Nej. Hvad er det i dag? Hvad? Hvad er det i dag? Sankt Hans. Og vi skal ikke gøre det på med heksen, fordi det har vi ikke. Nå, men det er fordi, jeg har aftalt, at den der pind, vi har, det der spyd, vi har, det stikker vi op i rumpen på dig, og så kommer du op på grillen bagefter. Frederik, kan du ikke huske det der spyd, du skulle tage med? Det har du taget med, ikke? Du har taget spydet med, ikke? Fordi vi har aftalt, og så stikker vi det op i rumpen på Haley, og så kommer hun op på grillen bagefter. Det har du taget med, ikke? Lægger det ud i bilen? Godt nok. Nej, men det er fordi, at når heksen bliver brændt på bålet, så skriger heksen rigtig, rigtig højt. Og kender du nogen her i huset, der godt kan lide at skrige? Okay. Jeg har aldrig hørt en heks skrige. Hun gør sådan her. Det er knække. Altså, skal vi have pølser, eller skal vi have skumfidus? Begge igen. Ja, tak. Ej, jeg er faktisk til at have ketchup på. Og jeg vil have en af børnetusene. Jeg vil gerne hente en kniv. Nej, jeg kan bare bruge den her. Den kan man jo også bruge som en kniv. Du må gerne hente en kniv. Tak. Må se, så vil vi gerne have sin tern ud. Hvor er den henne? Ej, jeg tager den ikke ud. Jeg skal bare se, hvor den er henne. Det kan jeg. Nå, men jeg er jo nødt til lige at det, fordi... Er det den der? Den er meget løb. Ej. Skal far ikke gøre det? Men jeg kan ikke se den. Jeg kunne heller ikke se den. Jeg kunne heller ikke se den. Du kan godt. Så jeg synes altid, det gør ondt. Med rokketænder. Prøv at stille dig tættere på Frederik. Og så op munden. Ja, det er fint. Prøv at pege på den. Ja, den der. Må jeg lige røg på den? Den anden? Ja. Jeg tror godt, han kan hive den lige ned. Du kan godt, du kan godt, du kan godt, du kan godt. Så er du så sej. Okay. Nå. Jeg troede, du fik den der, da den sagde den der lyd der. Prøv ikke sidste gang. Du kan godt. Jeg kan også godt prøve. Jeg har heller aldrig prøvet at hive sådan en kindtand ud før. Det er første gang. Du kan godt. Du kan godt. Prøv, bare lad ham hiv. Prøv at tage mig i hånden her. Okay. Jeg synes bare, den ligner, den sidder meget løs. Gør den ikke det? Jeg synes ikke. Nu prøver vi igen. Er du klar? Ej, jeg prøver altså lige at spørge til her. Jeg tror, jeg har en lille lomtaklæde her nu. Jeg kan prøve det igen her, tror jeg. Tag lige umiddelbart op, hva'? Er det den der? Ja. Sukker. Hvad tænker du? Hvor var du god. Må jeg se den nye tang? Øj, der er meget blod der i munden. Må jeg se? Ej. Jeg har drikket noget, så. Jeg er sådan helt bange for at tænke sådan en tand, man ikke skal tage, fordi den er så stor. Hvor var du sej, Zoe? Hvordan kunne han ikke tage den? Må jeg se dig ind i munden nu? Nu er det bare sådan et stort hul der. Må jeg se den anden? Må jeg mærke den anden rakketand? Er det den der? Ja. Er det den? Ja. Ej, den er slet ikke løs nok endnu. Haley, hun mener også, hun har en rokketand. Men jeg ved ikke, om den er løs nok. Kan du sætte heste herinde? Frederik, vil du prøve at hive den ud nu, når du ikke kunne hive den anden ud? Nej, lige nu den her. Du skal lige gøre det. Hvad så, hvis jeg får hævet den ud? Jeg kan bare sætte den tilbage, så kan jeg prøve den bagefter. Okay, værsgo. Så prøver jeg først, og så når jeg har hævet den ud, så hiver Frederik ned bagefter. Så sætter vi tanden ind igen. Er du klar på det? Du skal åbne den. Jeg tror altså ikke, jeg kan. Jeg er slet ikke fat på den. Den sidder i din mund. Der er blod. Det er på Sofies mund, tror jeg. Der er ikke noget blod. Du er ikke ved at dø. Jo. Der er ikke noget blod overhovedet. Jeg gjorde slet ikke noget. Jeg har noget at gøre. Så der. Og så tog du fat i min hånd og hævde min hånd væk. Jeg prøver lige selv. Husk at hive den rigtige, ikke? Hiv! Hiv!
Hiv nu. Prøv de der muller der. Jeg skal lige have fat på den rigtige. Ja, det tager måske lidt en time, måske. Der skal du se. Ah! Knirket! Så, so, kommer du ned igen? Din øre rynker, når du rykker sig, når du gør det der. Skal vi lade Frederiks drengehuller komme i spil nu? Du tør ikke, at Frederik hiver den ud? Jo. Han må meget, ham Frederik, men hive en tand ud, det må han ikke. Det må han gerne, men det er bare, jeg tror ikke, jeg er klar til det. Du ved godt, du har 10 andre tænder, der også skal tabes, ikke? Jeg har en smart idé. Ah! Har du stadig blod? Må se. Okay, prøv at kigge på, Frederik. Du har sådan en rødsmærke inde i tandkødet. Svær. Prøv bare, du skal bare rock. Kig op. Må ikke. Er den der også løs? Ja. Man skal rokke på den. Det er sådan, den bliver løs. Rokke, rokke, rokke. Jamen, det er også det, jeg prøver. Den gang jeg var barn, det ved jeg ikke, om du også gjorde. Plejer du også at dreje dem rundt? Det kan jeg ikke huske. Har du prøvet det? Det kan man først, når den bliver rigtig løs, jo. Så kan man dreje dem rundt. Au! Altså, Nynnes plejer altså at sige, man skal ikke rokke på sine tænder, for så falder de aldrig ud. Det er faktisk bedst, at rokketænderne ryger ud med det samme, når de begynder at blive løse. Jo kortere tid man har en rokketand, jo bedre bliver det for tænderne indenunder. Jeg tror ikke, der ryger nogen tand der i dag. Jeg tror, det var en lang video. En af dine tænder var en af de gode. Den, du har tabt? Ja. Hvad er det? Nå. Hvad har I fået at spise? Eat. Men det kan I da ikke lide. Vi har fået en astronautis. Det er fordi, vi skal ikke brænde heksen af på bålet, så vi sender raketterne ned i maven i stedet for. Skal de numse af skærm på? Det er en raket. Det hedder en astronautis. Det er en raket. Ikke også, Coco? Ja. Coco er helt enig med mig. Hun går så. Nej, så er min due. Hun kunne ikke snart. Coco, Haley kalder dig en due. Hvad er det, du har på din numse? Din kjole er misfarvet. Din numse. Hvor? Har du fået fat i? Ej, det ser sejt ud, ej? Ja. Og så prøver Haley at få den ud fra i bukser der om bagved. Ej! Jeg har pillet på den! Slap med det kamera! Nej! Når vi kommer hjem, piger, så skal I i seng. Nej! I bad og i seng. Nej, vi skal i bad med. Jeg tror så ikke, Frederik kan være i badekarret. Nej! Det må han komme og gøre ind de andre dage. Nej! Prøv, klokken er 20 minutter i syv. Så ligger Zoe sin rokketand lige her. Må vi se, om tandfæn kommer. Om skatte, Zoe. Den er lige der. Kæmpe store tand. Ja. Så vi se, om tandfæn kommer. Det ved jeg ikke. Vi skal lige have lidt mad på bilen. Ja. Det er dyrt at spise mad til bilen. Ja. Har du hjulpet mig? Ja.
fænkum giga her. Fæko, vi er bare vej op af kappe. Vi hikker gjørm, da vi har været. Vi har hun. Og vi, jeg hækker hjerne. Og I vil nikke gæ. Og vi nikke, jeg kan bo med hende. Her vi har hækket her. Og har hækket, hun hækker gav mega, men hun har været her. Og jeg har fået hende en 20 her. Og jeg kommer ned. Her, og jeg gav kine med. Og hun hækker. Og jeg vil mig, når jeg vil. Hej mor, kan høre jeg filmer. Hej mor. Hej. Jeg filmer, kan vi? Filmer du? Ja. God. Jeg har fået en 20. Har du fået en 20? Ja. Af hvem? Af Gabi. Hey, hvor er du heldig. Stort tillykke. Ja, og jeg vil gerne have flere for, hvor nogle af vores venner, og med vores nabo, og gerne på vores af os. Kæm for at have nogle hædler. For de sædler? Ja, nå. Og have nogle. Ja, det er altså ikke til at vide. Det har hænden i hånd, og det vil jeg overtage. Ja, det kunne du godt tænke dig. Må jeg se din mund? Og er det der tandkød der, det hænger godt nok og dingler der? Ja, jeg har ikke. Ja, det kan jeg forstå. Hold da. Ja. Jeg vil sige tusind tak, fordi I ser med på vloggen. Giv os lige verdens største like. Abonner os lige på kanalen. Og så ses næste gang. Hej hej. Peace out.